tror ikke, der er de steder snyd i det. Det ved jeg godt. Nej, det er ikke. Jeg skal have det filmet. det vil du bare gerne filme. Okay, så laver vi den her. Vi ser engang. Der er nogle tricks, der er gode på video. Hvor man tænker, nå. Hvad er det? Nej, jeg ved ikke, når jeg tænker på, at... Var du ude? Filmer du? Ja. Kan du se noget her? Ja, du... Prøv at komme Det herned. er sjovt, det er ikke fordi, jeg synes... Nej, det er ikke så meget. Jeg har Ja, kun én gang i min ungdom. det er nok lidt svært at se. Husk navn. Se en lille smule. Kan man se noget? Prøv. Umuligt. Ved jeg, at jeg ved. Jeg tænkte på, om nu er jeg tørst, han har drukket sin cola. Jeg har... Og det kunne man godt se. Det der... Ja. Skal vi lige prøve at gøre det igen? Hyldhalløjse Ja. ude på... Ja. Ude i kulden. Prøv at filme den her også. Kan du se noget? Den er også fra bogen, faktisk. Ja, det er den der, hvor der, du laver en dreng, så tager du den om bag fingrene, og så frem igen. Ja. Det er egentlig det er ikke noget, jeg godt vil læse. Hvor mange spil kort bruger du om året? Der må gå nogle ting en gang imellem. Det er pinligt, som han kommer bruger. Det er helt vildt. Jeg tror måske, jeg bruger 24 spil på en måned eller sådan noget. Det er så dyrt. No. Møgkort. Ved du, du skal lave konkurrence med dem i butikken, og så laver du det der syvspil. Men det skal være en vis Det spiller du. Det skal være ens i Jo, vægt og sådan på- noget. Men alle Magten, som bruger de er. de der, altså du kan få mange forskellige slags inden for de der bicycle. Ja, det er fordi, de har sådan en rigtig god glat finish. Jeg er også lidt... Ja, og så kan de kan tåle og sådan blive smidt på lidt vand og sådan lidt, ikke? Altså til en vis grad. Der er også nogen, der laver deres egne. De andre, ikke? Ja, de ligger sådan... Der er også nogen, der laver deres egne kort. Der er rigtig mange, der laver deres egen kort. Ja, fordi de holder meget længere. Ja. Ja, det er de faktisk ved at være lidt slidt nu, fordi at de er sådan lidt brugt, ikke? Men lige når man får dem, og man gør sådan her til dem, så spreder de næsten sig selv ud. De er meget glatte. Hvad koster sådan en kortspil? Jeg tror, jeg giver ikke noget for dem. Men nu koster de 25 for et spil. Det er lidt efter, hvad det er for nogen. Og nogle gange betaler for dem, det er fordi, han har også med, det er ham, der er Pierre på bakken, han har en tryllebutik. Og så hjælper jeg i butikken, og så får jeg så som betaling rekvisitter og kort og sådan noget, ikke? Så det er kun, der ikke er dagen, jeg selv skal betale. Jeg filmer altså stadig. Filmer du stadig? Det var ikke... Og du filmer stadig 3 minutter? Lad os afsløre på statshemmeligheder, nu vi er i gang. Han filmer. Det synes jeg er en god idé. Ja. Det bliver godt. Jo, det var den her. Okay. Jeg ved bare ikke, hvor meget lys der er på. Der er ikke så meget, vel? Nej. Kan man se noget? Ja, du kan sagtens se lidt. Man kan sagtens se lidt. Ja. Meget. Nej, det kan bare tage den her. Så kom der lys over land. Så kom der løs overland. Var det bedre? Ja. Okay, så tager vi igen. Hjerte 2. Mhm. Så hjerte 2. Der er et lysshow. Den øvelse, den er altså mere stabil. Lige så en gang. Så skulle den meget gerne lade os en gang, om den kommer tom. Og det Ikke er nu. også stor Så hvis vi lige venter lidt. Ved jeg ikke, det er en kører i lang tid. Og Der der bruger jeg også. vi kan prøve igen. Tag. Du ved ikke, om man kunne se den skydning, ikke? Vi tager den. Der kom den. Blindshow. Put den igen. Kom tilbage. Skal vi prøve igen? Tak for det. Og så prøver vi med noget helt andet. Mm. Vi lægger den her ovenpå. Ja. Er du klar igen eller hvad? Og tage det andet kort, eller hvad? Skal vi bruge den nu? Ja. Okay. For at gøre det lidt sjovere. Så er det på 5. Lægger den lige omkring en spiller. Knipser en gang. Kommer på 5 forstår. Okay. Men nu var det jo sådan set ikke hjerte 5, vi startede ud med. Det var også sådan set, hvad var det? Kan du huske det? Ja, der 2. Hjerte 2, ikke? Mhm. Så er det selvfølgelig det, vi bruger. En gang. Knipser. Så på 5. Knipser. Hvordan ser det ud på video? Det var lidt meget sjovt ud. Ja. Ja. Vi lige gør sådan noget. Så kan Mads Magi også selv kigge med. Det er smadret hyggeligt. Så vi gør sådan her. Okay, jeg skal lige se stoppen. Det ser ret cool ud på video. Ja.
faktisk ikke, hvordan det her ser ud på video. Det er længe siden, jeg har lavet det. Så ikke? Ja, det ser ikke skide godt ud. Sjovt, sådan har jeg aldrig set det før. Du har altid set den i tredje person, kan jeg Jeg se. har altid set den herfra. Det må jeg se den. Du har set den i tredje person? Se på en helt almindelig. Og prøv at lave træk. Ja. Så prøver vi at lave den. Jeg synes, vi kan lave. Endnu ikke med Heidi. Skal vi prøve en gang? Frisk på det? Heidi, prøv bare at pege på et kort. Hvor er den tid? Tag den. Kig på en husken. Okay. Læg den tilbage i spillet. Har du gjort det? Ja. Tag alle korten. Og så lige bland dem. Sådan blander jeg. Og kameraet holder øje med Mads' hænder. En gulvspand, Vi skal eller sikre os, at han ikke snyder. Igen. Det er ikke altid, at det virker. Det er sådan lidt utilregneligt, men jeg vil prøve alligevel. Du kan lige række mig noget af den der konfetti-ting. Lina, om du fik lov til at trække et kort af eget valg. Ja. Okay. Vi kan godt give det, der går. Bare lad kortene blive over dig. Okay, bare tænk på dit kort. Ikke sige noget højt. Nej. Det var et sort kort. Nej, det var et rødt kort. Det må du godt bekræfte. Var det det? Det var et rødt kort. De fleste trækker en hjerter, men du trækker en ruder. Ja, du trækker en ruder. Normalt så kan man godt trække lidt lavt kort, sådan som 5-6, men du trækker lidt højt kort. Du har rudet bunden. Var det? Det er mærkeligt. Er det måden, der man aflæser på personen, man kan se det? Nej, Nå, det er sådan. den filmer stadigvæk. Jeg ved godt, vi ser ruder bunden. Og du ser, hvor du trækker den og putter den tilbage i spillet. Ja. Helt sikkert. Ja, jeg er helt sikker. Prøv at kigge nogle gange. Der er ikke nogen steder der, hva'? Var der nogen steder der? Heller ikke? Nej. Ja. Du er helt sikker på, at du lader den tilbage? Ja. Okay. Heidi, hvis vi nu... Hvordan kan det så være, den er inde i din lomme? Jeg vil gerne trylle den frem igen. Men skal det være med forsiden op eller ned? Ned. Forsiden nedad. Du er sikker? Ja. Du er sikker? Lige kort. Det er sådan lidt mærkeligt. Det er fodboldfidus. Det er snyd. Vil du vise dit elastikstrik? Nej. Hvad vil Du skal Kom vise nu. lidt. Du vil gerne. Nej, du skal Nej, vise kom nu med lidt. det, du kan. Nej, jeg vil Kom nu. ikke. Jeg vil ikke. Jeg synes altså lige pludselig, at det der gøfte blev gemt fra mig. Jeg vil hellere se dig lave elastiktrik. Jeg vil meget hellere se dig lave Jamen, jeg vil elastikstrik. hellere se dig. Det ser så sygt ud. Det laver vi den her. Det er sådan en god... Folk har så set for nogle ting. Sådan. Ja. Kan I komme igennem pegefinger? Kan I komme igennem tommelfinger? Man kan kigge ud fra hinanden. Det er sådan en booster. Kom lige straks. Og hvordan gør man så det? Det er jo det, der er tricket. Det er faktisk meget simpelt. Det er en af dem, jeg kan. Ja, det er faktisk utroligt, at vi vise den så. Jeg vil tage sådan her. Og så sige... hvis vi 1, 2, 3. Så er det faktisk sådan, at den er sammen. Hvis man hiver den af. Men hvad for en idé med at have sådan en lille sting, tror du? Det må være den her. Det er den her, hvor du smider? Ja. Okay. Måden man kan kende den på, det er, at man kan knække den, og så kan man samle den igen. Hvordan? Ja, det er sådan lidt mærkeligt. Det er den også gerne. Lad os prøve at se, om vi kan få den til det. Ej, så tager vi faktisk... nej, det gør vi ikke. Snydestien koster det her. Vi kan så rundt om alle fingre. Skal vi se det igen? Så det er snydestien. Spørgsmålet er, hvordan du får den til at snyde. Ja, det er ikke så vidt. Hvad med den der, hvor den vandrer?
Ja, det var den, jeg tænkte på. Det trick kan du ikke huske. Jo, bare om, hvad vi kan bruge. Nå, bare fingeren, ja selvfølgelig. Det kunne vi gøre. Det sætter vi på. Så skal du bare holde fingrene frem sådan her. Mhm. Skal du gøre? Det skal du gøre. Og så skal du holde fast på den nederste elastik. Med 2 fingre. Okay? Og så hold godt fast. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Så hopper den op en gang. Lol. Okay? Ja. 1, 2, 3. Og 1, 2, 3. Og så hopper den. Det er teknisk set logisk umuligt, det der. I hvert fald underligt. Nej, må du ikke give mig min kort? Ja, med den der, som jeg ikke kan finde ud af lige meget, hvor meget jeg har prøvet. Den der vilde en. Ja. Den er så langsom så klar. Hey, hold den, så kamera kan se det. Og den her, den er virkelig underlig. Sådan ikke. Ja, så tager vi her. Kan du så dele den snudeelastikken op i 2? Og vi kan dele den op i 2. Ja, det er jo ikke rigtigt. Den er det. Det har sådan en sjov metode. At til hvor det ligner 2, ikke? Det er det, du mener, ikke? Ja, sådan så det ligner, der er 2. Man kan gøre... Jeg skal se, om jeg kan huske det. Sådan her. Okay, prøv at se. Mhm. Kan den sammen? Okay. Fjern den. Bliver til 1. Så prøv at lave det der trick med 1. Med 1. Ja, den her. Med den der. Ja, Hvad skal jeg lave med den? den der, hvor du holder fast i den. Hold fast i den. Ja, jeg vil prøve at rende noget. Det der. Kan jeg komme igennem højrefinger? Kan jeg komme igennem tommelfinger? Jeg kan ikke hive dem fra hinanden. Men den gør sådan her. Så bliver det også til 1. Så er vi tilbage til 2. Ja. Nå. Og filmen stadig? Cool, for ingen film. Aner det ikke. 13 minutter. Det er lidt sjovt snart. Det er bare. Det er 2500. 25 minutter. Det er ondt.